velkomst. Showbusiness er og har altid været et eventyr. I eventyr er der helte, og i showbiz, der er man en helt, hvis man har scoret et hit. Vores første solist er forsanger i popgruppen Fenders, og han hedder Anders Thind. Anders, han er helt vild med eventyr. Værsgo, Anders. Tak for det. Hvad sker der? Mere af min ven, hvem står det? I am a real
Så forelsket mig, spurgte jeg kære, hvad er på vej? Finder vi lykken i vores hjem? Svaret var det til mig. Que será, será, din ting der vil ske, vil ske. Din fremtid kan ingen se, gørs liv. Que será, será. Sker det, han spørger mig, når jeg bliver stor. Finder jeg lykken, bliver jeg mund rig. Svaret er disse ord. For en gang. Que será, será. De ting, der vil ske, vil ske. Din fremtid kan ingen se. Que será, será. Student,
duetsang. Ja, og det var faktisk meningen, at vi havde indspillet en sang. Ja, ja, sammen, men i aften vil vi synge en sang. Vil I det? Ja. Ja, jeg tror også, der er jo han stadigvæk er ret varm. Ja, han er varm. Hvem er det varm? Lad os få dig ind, og så skal vi høre en dejlig sang. Ej, hvor er jo fra, hvor er jo fra. Han har fundet sin jakkekasse. Ja. Og tak for lånet af de to, du havde i brysteholderen. Dem har jeg stoppet af skulderen. Hvad siger I så? Kigger op en af det. Vi har fået en rigtig dejlig duet med Dorte og med dig. Det hedder Rør ved mig. Rør ved mig, det er noget, du ønsker. Så siger jeg, tag på mig. Er det mig, eller hvad jeg starter? Jeg kan huskes, vi mødtes i en lille by i sommerlandet. Det var lykken, jeg fandt. Ferien var bare for kort. Jeg synes, det var der. Og du skrev vores navn, dit og mit. En pind midt i sandet. Men den har til og når vandet sænger for længst visket bort. Alle sammen! Søde sommerminder. Søde sommerminder. Knejner og spinder. Den tid man har imellem venner.
er tilbage. Nu tomme krasser en spor. Er de min elskede mand?
ikke et overskud over, at vi kan både synge og føre op. Ja, det. Få adressen på, hvad hedder det? Holger? Holger, det er sgu godt. Ja, har vi fået en lille aftale her, hva'? Det var jo skal vi skynde os videre, Dorte, eller hvad? Nej, det synes jeg ikke. Nej, det synes jeg ikke. Det er så sjovt. Se, du slog igennem i Tyskland. Kun 16 år gammel. Ja. Ja. Og i 1968, der fik du et kæmpe hit med en sang, som på tysk hedder. Ja, kom så med det. Værst du doch in Düsseldorf geblieben? Skal hun ikke have bifald? Det er fantastisk. Ja, det kan jeg godt, men jeg kunne godt tænke mig lige at vide, hvad skete der egentlig der med den her sang? Jamen, ikke andet end jeg boede i Düsseldorf på det her tidspunkt, og så kom der en komponist og sagde, jeg har skrevet en sang om Düsseldorf, vil du synge den? Og da jeg hørte den, så tænkte jeg, det var en sjov sang, den passer vist meget godt til mig. Så jeg snuppede den, og så blev den en 12 millioner plader, det var dengang, vi hedder Single Plader. Jamen, det kan folk her ikke huske, det er de alt for ude til. Jeres forældre. Ja. Men det sjove ved det, er, at man elsker jo stadigvæk at synge, fordi den er så god. Altså alle de her hits, jeg har lavet med de her sjove tekster, dem kan jeg godt lide at spille og synge. Ja, men det er fantastisk. Og vi kan lide at høre det. Ja, ikke rigtigt. Og I synger med, ikke? Og hvad hedder den på dansk? Jeg gider, du var i Skanderborg. Hey, der gør den der! Lad os høre en gang. Ja. Siden. Så det her, der er sket ting og sager.
Det er da godt, man kan få engangstrusser. Man rejser sig med. Det var faktisk Jørgen Ryger og Preben Kås, de havde sådan en sketch i Cirkusrevyen. Da jeg må gerne gå ind i sådan en supermarked, så har de engangstrusser? Ja, det har vi. Jeg vil gerne have dem i 8 styks, altså mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Ja, så gerne, værsgo. Så kommer Jørgen Ryg ind, så siger han, dag for dag, jeg skal kigge på nogle engangstrusser. Har de dem i 12 styks? Hvad mener de med det? Jo, i januar og februar.
få dem tilbage, de sidder ellers pænt. Det er dejligt. Men det, du behøver ikke. Det er så fint udenligt. Det er så... Er hun ikke smuk? Karin Strandholm, hvad så? Ja. Mine damer og herrer, vi skal desværre til at fortsætte på den måde forstået, at vi skal til at slutte af. Men inden vi slutter helt, så skal jeg lige endnu en gang minde om, aflevere de her gule kuponer ude ved. Bolerne ude, når I går herfra. Fordi der er en lørdagsregning om 2x2 billetter, som portalen har sat på højkant. Det er til koncerten Stop Op i Tidemand, hedder bandet, der spiller. Og koncerten er den 18. september, og vinderne får direkte besked her for os af. I kan bare blive siddende. Så jeg synes, det er meget spændende at finde ud af, hvad det er, at folk synes, der er værdifuldt i livet. Det ved jeg. Ja, jeg troede også, at jeg var klar over det. For jeg troede, at det var luksusbiler, dyre og villaer, penge og så videre, men det er det slet ikke. Det folk virkelig prioriterer og ønsker sig i livet, det er, at man kan være den, man vil. At man kan opnå det, man ønsker sig, og at man kan få lov at gøre lige de ting, man har lyst til. Mener du det? Ja, det mener jeg. Med ansvar. Se, vi skal desværre til at slutte af, mine damer og herrer. Og det skal vi gøre med en sang, hvor vi har hele Dansk Særparade 2020 på scenen. Men der er jo, han starter. Vi skal høre en dejlig sang om frihed. Lad os høre, vi danser. Vi danser, ja.
ekstra nummer, ekstra nummer, ekstra nummer. Tak for en hyggelig eftermiddag. Ja, en morgen eftermiddag. Vil I se jer selv også? Så skal jeg vende kameraet, så I kommer med. Nej, det er lige meget. Nå, så springer jeg over. Og vi er der ellers begyndt. Ved du hvad, du kommer ikke med, men du får lov til at komme med. Ja, hvorfor dog ikke det? Vil du gerne med? Ja, det er. Så kommer du også med. Tak til Gastrup. Det. Ja. Så får I også berømmelse på YouTube. Hvis I til hætter, hvis I gør det, kig på YouTube. Ja, tak for nu. Ha' det rigtig godt. Tak.